avec un jeu. Ja, vi kommer. Ja, det bliver godt. Ja, det bliver godt, så må jeg lige være tid til det er for dårligt, storebror. Meget for dårligt. Han siger, at de kommer på pokerklubben og de kommer på sengklubben, men ikke noget med familien. Han glemte fuldstændig familien. Jeg er lidt sur. Ja, vi er to brødre, hvis ikke du kan se det. Ja, men det går. Ja. Vil du sige noget til Mikael? Tillykke med de 50 år. Det er en kanonfest, du har bakket ned her, og det var bestemt godt vejr. Det gode vejr kom, da gæsterne kom. Det er meget godt tegnet. Ja, og vi så det allerede ude fra motorvejen, da vi kommer ned, at solen var ved at komme frem. Og jeg glæder mig til, at han drikker den kiaffe, han har fået, fordi han er blevet så gammel ud, så kan man godt lide kiaffe. Med til den lille tur, men jeg tager revanche senere på året. Vi manglede jo vejrprofeten, så jeg var jo ikke på Tove Billers. Han tager væk igen næste gang. Vi tager de næste byggemøder og de næste 25 år igen. Tillykke gang. Tillykke med det. Mange tak for herre og fru Tørst Lublau, Mikael og Christina, Thomas og Helle, Bo og Pernille. Ej, tusind tak. Nu springer jeg ikke så vildt af dig. Nej, hvor er det spændende. Der er flere brækker. Nej, men du får lov at pakke i dag, hva'? Opkasser! Hvordan skal jeg? Er der nogen bestemt ud? Bare slå det af. Nå, var først ud til sidste. Okay. Nej! Lars! Ja. Kom her! Er der noget, jeg skal... Hvad sker der? Du må se, hvad der står. Nej, det har I da ikke. Mund skal bare være ude her. Ja, det er en... Det er et overtræk. Det er frank. Ja. Det er så nogle spyd. Er kyllingen i handen i os? Er kyllingen i os? Nej. Så er vi at se, hvad jeg skal bruge kål med. Nu er det slut, eller hvad? Nej. Hyldbestik? Eller vennetik? Vennetik. Nå. Det her, det er sådan noget... Ja! Det tænkte jeg godt.
Der kan man lave pizza på den også. Ej, det glæder vi os til. Det gør jeg også. Vi ses på lørdag. Ej. Ej, jeg er nødt til lige at åbne lidt her. Det er lige hans saks. Rør det! Jeg skal nok lige lægge den ned. Er det sådan her? Der er mange ting, der skal samles, hva'? Ja. Der er lidt. Jo. Hvad skal I have? Den er jeg sgu glad for. Men du kan se det her. Jeg er bedre for at stå lidt svedt, tørre sig, når du skal leve med. Ja, det var tomme køremæske. Ja. Det skulle tørre vejr, jo. Og så er den sort. Ah, den er meget, meget, meget fint. Det siger, jeg skulle afsted med, at det var tørre vejr. Ikke det var det pisse regn, jeg kørte med den. Ja, hvor er det? Godt, det er noget gammel. Ja, skal vi stå her? Nå, er du i midten? Ja, det er du. Ja. Det er klart. Åh, jeg skal lige se det. Ja, sådan der. Hvad med der? Yes. Sådan der. Yes. Er det godt? Ja, det var så godt. Du skal ikke have en reserve eller hvad? Jeg har taget så mange. Tag nu nogle stykker. Jamen, jeg har taget så mange. Jeg har taget så mange. Ja. Den mellemste brugte bruse. Ja. Ja, det er ligesom at... Han er også den laveste. Ja, ja. Jeg vil lige rette mig lidt om det. Hold da op, der er vandret. Ja, ja, det går fint. Så skal du lige komme med skybrud nu, ikke? Så går jeg rundt sådan med bare blive. Hvad siger man, Niels? Ah, det lyder godt. Hvorfor helvede? Det er ikke mindst en halv time mere. Det er ikke lige sort over det hele. Nej. Det er også en glas af peber. Hvis du spiser lidt, drenge, ikke? Jo, jo. Jo, vi skal kun have sådan en drenge. Kommer I nu hen der? Lotte, hvad var det, hun hed? Hun, der skulle komme. Hun, der skulle komme? Og ud og optræde. Det ved jeg ikke. Det ene ude, der også er optræde, træder ud på gangen. Mm. Jamen, det ved jeg slet ikke meget. Jeg ved bare, at hun er kommet fra min søn. Der er ikke kommet nogen kvinder der. Mm. Jeg ved ikke, om det er derfor, de ringer. Nå, hun skal nok ind og klare og gøre sig klar.
Nej, de ikke tror, det er hende, der sidder i taxa. Det er ingen. Så har man nærmet sig, eller?
Jeg bider kun lidt. Nå, Michael, din lille frækkert. Vi kender dig jo alle sammen. Ja, ja. Det er der. Er der hund igennem dig, siger du? Du har været vidt omkring, min skat, hva? Er det ham der, der lige ved at falde af stolen, der... Nej, han har ikke haft det endnu. Ja, ja. Selvom man har gået i toppen, kan der godt være sagt i råden! Kom igen, din møgung, kom du lige herover til mig, dog. Ja, du er der. Kraft til dig væk, du. Sæt dig ned. Sådan der, min lille basmæt. Sådan der. Sitten, nu kommer regnen. Så kan du lige kigge lidt på vejen imens. Nu skal du være her, min lille ven. Du er ude og vandre din møgeovn. De tossige bjergvandrere har været ude, og I har fandme lavet. Kroger hele vejen. Jeg har prøvet at samle alle jeres tomme dåser op. Værsgo, og hvor har din arsætten?
jeg ved ikke hvad land, du ikke, men du er god dreng også. Ja, du er dygtig dreng. Er det ikke nogen, der sidder der? Det er derfor, du ikke tog at kigge på mig endnu. Der må du da have opdraget godt, det må jeg nok sige. Jeg skal også lige huske at sige til alle konerne i dag, hvis der er nogen af jer, der har lidt problemer med anden derhjemme, så bare lige en weekend hjemme hos Tyrolertrunden her nu. Så er det en helt anden mand, I er med hjem derefter. Jeg har en god fast hånd. Men du er single, kan jeg godt se på det hele. Så er det lille rollespiller, der ikke passer ikke nogen steder. Bare. Det er hvad der sker. Er det din søn? Det er din søn. Hvad er din mor eller hvad er din datter? Det er din søster. Hun er bange for at blive væk, kan jeg se. Hun er så nå, for os hunde. Hej, det er godt! Vi ser skide godt ud af sammen. Prøv at se på jer. Ja, bare den er god tiden. Nå, for søren. Nu skal vi fandme have noget ballade, skal vi. Det er godt, der er så mange unge børn til stede. Nåååå. Ja, der er en smuk. Hvad, unge eller til stede? Ja, unge. Ja. Mere unge end de til stede. Nå, for søren. Åh, hvor ærgerligt, var. Ja. Ja, ja, bare til der god tid. Du er ikke den hurtigste skrabbe i. Du er ikke den hurtigste knaller på havnen, hva? Vent lige om her. Status. Hallo, børn, hva? Tak for det. Nå, for søren. Hej, det går ned i dag med dem også. Hold op, det er en brun kone, du har, hva? Det er ikke din kone. Nå, er vi kommet så langt væk, at man begynder at dele rundt af, eller... De går ind på genbrug herude, kan jeg godt se på det hele. Nå, jamen tak som byder, det var da sødt af jer at tilbyde Tyrolertrunden noget at drikke her. Skål! Tænk, jeg sagde, at jeg var single. Er det en klog, der sidder dernede? Ja, præcis. Hold da kæft, hvem er kaldt til de tænder ind i din mund? Jeg tror, jeg havde et problem. Jeg har en rigtig, rigtig billig tandlæge i Grækenland. Hende skulle prøve. Der kan du få lidt med patenter. Er det din kone, der sidder der? Nej. Nå, du er også single. Det bliver du jo efter den her aften lidt om. Det er helt sikkert, det kan jeg godt fortælle jer. Nå, for sørgen. Nå, nu skal vi kraftfølge med at lave noget sjovt ballade. Nå, du er helt fejlkastet, det er det der fælles der. Det er ikke med. Hvad laver du her? Du er stadig lige kommet med vand. Det kan du ikke gøre for. Nå, Mikael! Nå, Mikael, jeg har faktisk lavet en lille sang til dig dagens anledning. Jeg havde ikke forventet venter for din tid. Vi er ikke særlig begejstrede, så jeg tror lige, vi tager den igen med lidt mere begejstring. Kan du lige have lidt med hjem til senere? Jeg kan godt mærke, at du sidder og bliver lidt... Thailand, fordi... Godt dog! Sidst du var i Thailand, sammen med Lars Tøsked. Pop mig det! Der vil I lige jo fandme ikke lukke lortet. Thailand! Thailand! Kæft, jeg er over i dag! Bang! Jeg skal vende, men okay. Du på en eller anden måde kom på første række. Jeg ved ikke, hvorfor. Ladies and gentlemen, the birthday song was this for
immigration from Thailand. Og hvad, han er gammel, men han er hurtig. Og du spiller stadigvæk ned i lommen. Fuck, der er langt til Thailand, mand. Må jeg lige se, er du tyfinger? Kære Mikael, du kan anse mig for at være din personlige samskjuler. Kommer her. Skal du en hånd, eller hvad? Happy birthday to you. Happy birthday. Er du sikker? How we cheat on it? We go pick one. Du put in here, get out here. Play pick one. Jeg bor ikke i kommunen, jeg kan sige, hvad jeg har lyst til. Værsgo, min skat, den er sgu til dig. Ja, spil du bare noget musik, kan jeg anbefale den. Vi er jo blevet enige om en lille... Hvad sker der for det der Rolex? Du har lige været i Thailand, kan jeg se. Der er kun en Rolex-scan.
Jeg har haft det i mange år, jeg er meget glad. Ja, det går med dig. Nu vil Michael og jeg vise, hvordan man sluger op og står skal. Du gør bare ligesom mig. Det er straffen for, at jeg skal rende rundt og samle alle dine flasker op. Ja, det er ja, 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 ja. Nej, det er faktisk det, jeg vil. Med venlig hilsen, Henrik Hemmingsen. Du fugter den først. Er det ikke også rigtigt, at man fugter først? Ikke også, det skal? Når du tager dem væk, du! Ja, vi er stadigvæk naboer. Du var ikke lov til at låne den der. Jeg skal lige fugte, det kender du også godt altid. Det der. Må jeg blive dem 2 år? Ja, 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 ja. På Bundesland, Hunderberg. Kamikal, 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 dem der dig. Skal jeg gøre det samtidig? Husk det så. Du bærer pigen op dem. Kom så, Michael! Så er det payback time, men det går også rigtig piger! Står dårligt dernede. Ja, jeg har en gang. Tak. Og vent til lortet skud igen i morgen, du lige er det støj! Støj, Michael! Jeg tager til, at vi tænder ud. Det kan du ikke. Det kan jeg godt med. Michael! Hvor fanden blev du af? Du skulle ikke sluge, skat! Jeg var i brændholdet. Ved du hvad, fik på det fisk? Hvordan har du omskåret forresten? Ja! Det er ikke sidst, jeg så efter. Åh ja! Jeg har bare slidt på toppen, eller hvad? Åh, jeg elsker mit job. Hvad gjorde hun af det? Ja, ja, kvinderne er farve, jo bare. Og mændene vil giftes. Hvad med bonderne? Er de lige lange, eller hvor er vi henne? Er de lige så blå som den her? Kom hen på årstiden. Nå, de hænger lidt om sommeren. Ved du hvad, jeg tror sgu, jeg har et meget godt billede af dig, kære Michael. Jeg vil gerne have lov til at udnavne dig, kære skat, herr Hemmingsen, til at være aftens første pikhul! Tak skal du have! Og sidst men ikke mindst. Nå, nu så teenagerne derovre. Det bliver jeres tur i dag. Der er nogle unge fars striber, hva? De holder længe. Og de kommer en endelig gang.
Og så mens de er så unge, er det ikke rigtigt, så er de sgu så søde. De bliver ved til opgaven at fuldføre det. Jeg håber ikke, at du opdager det her. Jeg bliver en smule bekymret, når du står og finder dig i den der... Bare roligt, det er dig, der skal have den. Du kan lige til den her, så vi har lidt mere arbejde med. Kom lige her, skatter. Og jeg lige ind til Tirolas runde. Og du ligner en, der har et vigtigt arbejde. Der er julefrokost snart, jeg ved det godt. Nå, der er også plads til dig. Skal jeg have et ekstra nummer? Ja! Jeg kan ikke sluge mere. Og der er også noget for børnene. Vær så god. Så skidt da, jeg har sgu lavet en sang mere. Ja! Yeah! Og det er mere spontant, når jeg gør det, okay? Hej, drenge. Hej, jeg løber tænderne. Vi er et ekstra nummer! Skidt da! Vi skal lige dækkes op i tre grupper. Jeg tror, vi har en gruppe her! Yeah! Og så er I en gruppe her, fædre. Det er en dårlig gruppe. Det er lidt en kirse, der er gang i jer. Det er førstehåndet. Det er førstehåndet. Lige hårdt førstehåndet. Jamen, så skal I fandme også give gas. Så er vi en gruppe her! Yeah! Ikke hvor mange med hvordan. Det er nemlig rigtigt. Så har vi en gruppe her! Yeah! Ja! Der er en gruppe her! Yeah! Godt, hvis jeg er dernede, hvis I lige vil være søde og tage hinanden under armen, som god gammeldags dagmorskolen stil. Ej, ved du hvad, det er der så mange unge mennesker, det lige forstår de slet ikke. I skal bare tage jeres... Nå, hun er ikke frisk på den gamle, der sidder der. Kom, dagmorskolen! Åh, hun kommanderer rundt med de unge, hva'? Det kender jeg godt. Godt, så svinger I på tidtiden. Vi sejler op bagud. Vi sejler nedad igen. Og tak. Så fælder vi det hele sammen. Hold kæft for at se, at du går godt, du skal gøre, når du skal ind herfra. Du ligner fandme en, der har besøg eller sådan. Ja, men jeg... Børnefødselsdagskloven. Du bare ved det ikke, hvordan det hænger sammen. Skide godt. Alle jer, der sidder herfra med pegefingerne, så vipper I dem fra siden til siden, så hører dem. Vi fejrer fødselsdag. Vi fejrer fødselsdag. Det er rigtigt. Vi fejrer fødselsdag. Skide godt. Skide godt. Og jer, der sidder her, I må meget gerne tage jeres... I svinger jer selv over hovedet. Eller hvad nu hedder. Og så hedder det... Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Skide godt. Og jer, der sidder her... Børnebordet. Der er nogle tykke fingre, du har der også. Du gifter det hele. Det var sgu meget heldigt. Nå, I skal simpelthen, når det hedder, vi fejler fødselsdag, så råber I, ja! Yeah! Fordi det er jer, der har gassen. Skide godt. Og dig, Michael. Ja, hvad får sig? Jeg må have frygtet lidt, der kommer et eller andet. Du smider bare tøjet. Yeah. Langsomt. Nej, du bliver bare... Du råber hej sammen med dem her, så hedder vi fejrer fødselsdag. Hey! Skide godt. Vi starter med jer, vi skal altså lige have en kammertone. Hey! Der var den. Er I klar? Vi sejler bagud. Ole, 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 ole. Vi fejrer. Vi
Men det er jo så derfor, jeg står her. Så jeg ligesom prøver at give dig en guide i, hvordan det fungerer det her. Det er derfor, du er. Det er derfor. Ja. Og det er faktisk ikke så slemt. Så hvis nu lige rejser dig op en gang. Jo. Det, der er så skidesmart ved den her, det er, man tager simpelthen den vise sten. Og tager den i hånden. Højre hånd. Så siger du højt efter mig. Øltid. Så kaster du den op i luften, cirka øjenhøjde. Hvis den lander på jorden, så må du drikke øl. Prøv en gang. Hvis den... Er det instruktionen, hvad du har givet mig? Det var svært at forstå. Højre hånd, så siger du øltid. Kaster den op i luften, bare cirka øjenhøjde. Du må ikke tyre den af helvede. Bare op i øjenhøjde. Falder den til jorden. Øltid. Sagde du noget først? Men det virker, det må være, fordi jeg har sagt det. Det virker allerede nu lidt. Det må være, fordi den har ikke forstået, at den allerede er overdrejt. Øltid. Prøv at se, hvor smart det er. Du må simpelthen drikke øl. Kan du se systemet i det? Jeg tænker, det er lidt ligesom at samle et klædeskab inden for IKEA. Der skal man starte med billedet. Man skal gøre tingene i en rigtig rækkefølge, kan jeg forstå. Det kan ikke være, at du starter med billedet 2, så skal skille hele tiden. Jeg tænkte engang her, der troede jeg faktisk, at det var så teknisk nemt, så selv Michael kunne forstå det. Men allerede der begyndte jeg at bekymre mig frem, den der kinesiske manuel skulle have været med. Du ved godt, hvorfor jeg havde spørget Jørgen Jørgensen, ikke? Jeg ved godt, hvorfor vi... Hvornår ved du HV-ord, som vi kalder dem? Er der flere spørgsmål? Se, jeg forstod jo, hvorfor manden, han jo ligesom fik den skideball af Kina-konen, fordi det var også den, jeg fik hjemmefra, så det var derfor, at man gik den ud af kassen. Men som det er med alt, så kan man jo foretage tilkøb til sådan nogle ting her. Så derfor, så køb jeg i et svagt øjeblik dernede fra os. To sten til, Peter. Men de fungerer på samme måde, men jeg er lidt bekymret for, når du allerede ikke kan finde ud af første sten, om så du kan finde ud af anden og tredje sten. Men hvad var det, jeg ikke kunne finde ud af med sten 1? Hvad var det? Hvad var instruksen? Det var højre hånd, øltid, op i luften og ned. Hvad gjorde du? Jeg gjorde det forkert. Du kastede den op i luften og sagde øltid. Det var forkert. Men ikke... Men du forstår godt. Jamen jeg tænker også måske, at siden hun er blevet så tosset, hende der Kina-moren, er det der fordi, han har kastet den sten ned over hendes tær? Jeg tænker med, at det var klinket. Men okay, kommer der flere instrukser, som jeg skal forholde mig til? Der er ikke flere instrukser end dem her. Okay. Det er jeg rigtig glad for. De to andre sten hedder vin og sprut. Hvis du er rigtig smart, Mika, så passer de faktisk direkte over til din ølpæk også, tænkte jeg. Altså øl, vin og sprut, det passer jo altid. Det er jo sådan all round. Men de passer faktisk også ned i det hul, hvor der aldrig er øl nede i. Ja, præcis. Så kan man ja, præcis. Så. Ja, men jeg siger, Det var da en god gave. Så det var sådan lidt, at jeg synes, at det var et langt historie. Nej, så er kongen. Er vi nødt til at høre, Martin? Kan man få dem i større udgaver? Hvorfor vil konen af med den derhjemme? Det er jo det, I helt har forstået. Og hvorfor er det kun dig, der drikker øl? Ja, jeg tænkte også, får jeg noget at drikke ud af det her på et eller andet tidspunkt? Kom, han hvor mange gange du kaster. Ud fra, at du kan kaste med stedet på en rigtig måde. Okay, men jeg prøver så igen. Altså, må man godt åbne? Du må godt prøve igen. Er kassen min nu? Lige om lidt er den din. Nå, ikke nu, eller hvad? Må jeg låne din kasse og åbne den lige en gang? Jeg har faktisk det småtsås. Du tager lige øl igen. Det er simpelthen huske det rigtigt denne gang også.
Det kan jeg faktisk. Tre til, mand. Det er bare sæt. Prøv at prøve hånd. Øltid. Øltid! Ja! Godt hus! Yes. Og her må jeg ingen vokse. Nej, skål! Skål! Mika, tillykke med de 50 år. Tak skal du have. Og jeg er meget, meget, meget glad for min Kina-kasse. Det må jeg sige. Den er meget skuffet. Den vil jeg bevare i rigtig mange år. Og, den er guld værd. Ja, faktisk. Ja. Så det er en omgangskasse. Ja, far, jeg har en her med vin på. Vil du låne den en gang imellem? Den tager vi ved en anden lejlighed. Har han forstået i fortiden? Når jeg er på. Må ikke bruges inden på klinkerne. Ikke tillykke med fødselsdagen. Ja, skål altså. Ja, tak godt, Marty. Du har altid været en ven. Nej, det er ikke.